så er det vel, du skal... Vi er lige spændte på hver sin måde. Det her det har været en fantastisk opgave for mig at skulle designe den her ring, fordi normalt så laver jeg altså ikke huer til 100.000 kroner. Jeg tror også, jeg kiggede i den her pose 10 gange, inden jeg kørte hjemmefra, for så jeg havde nu husket den, og har passet rigtig godt på den, fordi der er for mange penge i den her ring. Så det her har været en rigtig sjov proces også, altså helt fra bunden af med de første håndtegninger til, hvordan skal den her ring være. Men jeg har altid haft en eller anden forestilling om, hvis jeg nogensinde skulle lave så dyr en ring, jamen, så skulle den se sådan her ud. Så jeg er selv blevet meget godt tilfreds med hvordan den er endt med at blive. Så har vi en lille film også. Der er lige små certifikater med der, men skal vi lige se på bagefter. Hold da. 1,4 karat diamanter i. Og det er brilliantslebede diamanter. Er der 11 diamanter i. Der sidder også 4 små diamanter i krabberne, hvilket er en rigtig fin lille detalje. Og så sidder der så den største diamant her, og så 6 diamanter hernede langs siden. Og så luft her i siden for at ligesom give det her rigtig, rigtig flotte skilt. Det er 100% plads. Ja, lad os prøve det. Gør den. Det gør den. Det var heldigt. Den. Ja. Altså nogle guldsmede, der er gået sammen om en gruppe, hvor vi så har samarbejdet med forskellige leverandører, og så prøver på at gøre vores branche lidt mere synlig, end den har været før. Og så har de så haft den her julekonkurrence på Facebook, hvor man skulle gå ind og like det, og så har man været med i en lodtrækning om den her ring her til 100.000 kroner.